fortælle en historie, når englene kommer. Vil I så hjælpe mig ved at synge sang? Ja! Jeg kan aftale. Og stråle! Og stråle med alt, hvad han havde i sig. Han drømte, at solen og månen og alle stjernerne stod på himlen og bøjede sig for ham. Brødre, kom og hør min drøm. Jeg har haft den mest fantastiske drøm. Og så fortalte han dem det. Josef, du skal dine drømme. Nej, det er løgn. Josef.